Svar på, altså nu er der jo der er blevet raslet med sablerne rundt omkring. Flemming Østergaard er på vej tilbage ind i dansk fodbold. Får vi da at se på direktørgangen igen? Nej, det gør man ikke. Hverken på direktørgangen eller bestyrelsesgangen. Men man får mig se i parken til hver eneste FCK-kamp. Og forhåbentlig også til de fleste udekampe. Men jeg har ingen ambitioner og ingen ønsker om at komme tilbage på hverken direktionsgang eller bestyrelsesgang. Men jeg har et stort ønske om, at virksomheden bliver drevet optimalt, fordi der er simpelthen så mange muligheder i det. Og der har jeg min tvivl omkring i hvert fald et par af dem, der er derinde.